Velkommen til dette afsnit af Glædelig Jul. Det kan jo være nej, glædelig øl er det jo. Ja, det er det jo. Nu skal vi simpelthen smage noget lokalt øl, og jeg har taget noget med fra Hyldals Bryghus. Hvem er han ham der? Kan vi få det frem? Ja det kan vi. Upsi, den står lige hernede. Ja, jeg får det frem, ja. Ja, det er julens tumling. Ja. Og den skal vi smage, og det er... Det er jo fra vores gode ven, Team Hyldal. Team Hyldal, ja, ude fra Bække, ude ved Vejen. Ja. Som har brygget det her, og det er en rigtig let, drikkelig ale, øl, som... Så kommer glassene. Det vil som er rigtig god til sild og fisk i det hele taget. Julens fisk. Bare det smager af det. Retter skulle det være godt til. Den har stadig den her gode julegylden smag. Ja. Ligesom en klassik. Har den det? Har du smagt den? Nej, men jeg kan se det. Okay, du kan se det på farven lige frem måske. Smag, jeg har sagt det. Og nu fejl, for jeg smagte den. Men jeg glæder mig til at smage den. Det gør vi andre også. Team Hyldal og Hyldals Bryghus derude ligger jo i Lille Bække, hvor de sælger meget øl lokalt i Bække og Vejen. De har ligefrem holdt en ølfestival derude og trukket mange mennesker til en lille by som Bække, og det synes jeg er fantastisk. Han laver meget af øllen, han laver, det laver han på naturens råprodukter og sådan noget. Han render faktisk rundt ude i som anden kragtusker og finder forskellige ingredienser til at putte i de her flasker. Ja. Og det smager faktisk ret godt, det han laver. Lad os sige. Lad os smage det her også. Lad os smage med det, og han er heldig med det her også. Der er tilsat rom. Nå, skål det først. Det tror jeg nu ikke. Skål. Det dufter som søde sol og sommer. Hvad synes I om den? Må vi lige sluge den først? Den er super lækker, men der er klar tilsat. Det her det er ikke malt og humle og gær og vand. Mm. Der er klar tilsat noget. Ja. Jeg har ikke fået lov til at læse på etiketten. Jeg tænker, der er tilsat rom og måske kardemomme. Måske rosiner. Hvad er det, han siger, der er tilsat? Jamen det skal du fortælle os. Det er dig, der er den kloge. Du sagde nogle fisk. Alt godt for havet. Nej, det passer ikke. Den her juletumling, der er tilsat nælker, rosiner og rom. Ja, det er rigtigt. Og så er den stået på tank og lagret i 2 måneder. Altså, den er godt nok lækker. Jeg køber altså ikke den der med de lyse fisk. Nej, det er fandme enormt, det der, Claus. Altså, jeg synes, det er en kraftig og fyldig øl. Ja. Han anbefaler den selv til julens fiskeretter. Ja. Ja, det er sgu normalt, det der. Det kan man finde andre øl til, der kan bruges til det. Super lækker øl, men den kan sagtens gå op mod kraftige retter. Tænker jeg også, at nu er det jo advent, så tænker jeg, det er også sådan en typisk hyggeøl. Hjemme i gyngestolen foran pejsen. Ja. Fruen ligger der i lingerie på løvetæppet. Har du oplevet det? det tager vi senere. Spændende. Jeg synes, det er en god hyggeøl. Ja. Altså det... men jeg kunne egentlig godt forestille mig, at den smager godt til silden i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke med andre fiskeretter, men silden synes jeg godt, den kunne komplementere ret godt. Det synes jeg faktisk. Jeg har hørt, det er bedst med benløse sild, fordi der får man den... Altså marineret sild. Ja. Ikke benløse sild. Jo, men det er sild sgu da uden ben. Marineret sild i hvert fald. Hold kæft, for ikke lov. Nå, skål. Det er en super øl. Kan vi starte med det her? Det er en fantastisk lækker øl. Der er ingen ben i den i hvert fald. Ingen ben i den her. Skål. Jo. Kraftig krydret og stor fyldig krop. Ja. Ja. Det er en virkelig lækker øl. Er den lav efter din møl måske? Nej. Alt laves i hånden derude, og det er alt fra etiketpåtagning og, ja. Og kapsel. Det hele laves i hånden derude. Et lille hyggeligt spændende sted. Ja. Altså man vil sige, der er super meget godt øl i Koldingområdet. Man behøver altså ikke tage ret langt uden for Kolding for at finde noget godt øl. Nej. Og Hyldal her er bestemt et godt bud på det. Der er også et par andre bryggerier uden at nævne navne. Ingen nævnt, ingen glemt.
Men man behøver ikke forlade Kolding for at finde godt øl. Nej. Det er imponerende. Ja. Imponerende god øl. Så Slotsmøllen har alligevel sat sit aftryk på byen. Vi ved, hvor den lå. Jamen, det har det jo. Ja. Det har det jo. Altså, jeg må sige... Det er faktisk måske, altså Slotsmøllen, altså... Nu skal vi ikke sige, det er kaldet faktisk en koloni her øl den her i dag. Ja, det er meget fortæller for. En Slotsklassik. Nu skal vi ikke, at vi har juleøl nu. Men jeg synes alligevel, i 70% af tilfældene, tænker jeg. 70, ja. Ja. Så tror jeg faktisk, at rundt omkring i danske kolonihaver, der er det faktisk en slots. I det her i hvert fald trekantsområdet. Ja, ja. Og hvis du kører til grænsen, det er jo det, man får. I før siden var det Harbo. Altså, jeg har ikke noget mod slots, men det er lidt synd og skam, hvis det er 80-90%. For der er sørme meget andet godt øl, som er endnu mere spændende og endnu mere interessant. Det kan godt ske, du har ret. Jeg vil ikke sige, at du har ret, men der er måske mulighed for det, men nogle områder af landet, især her omkring trekantsområdet, der ved jeg, Ole skal hænge mig op på det, at der er den der... Der er den der slotsklassik. Trekantsslotsen. Den trækker. Ja. Ja. Hvem hænger op på det? Forstå det, hvem der vil. Men udover den her juletumling, som skulle være den lette udgave af deres julebryg, så laver de også ude på begge en, der hedder Julestjernen, som er denne her. Og den skulle jo så være mere sådan over i den tunge ende af ølskalaen, og mere over til de tunge retter, som du var inde på. Også procentmæssigt. Så det her, det er den lette, og den, ja, den, ja. Den tunge. Altså, jeg smager en del øl. Det, ja. Det tror jeg godt sige over for min arbejdsgiver. Jeg smager en del øl. Jeg synes ikke, det her det er en let øl. Jeg synes, den er super lækker. Det er en super god øl. Vi er altså nede på, op på 6%, jo. Ja, det er ikke... Den er ikke voldsomt let. Nej. Og jeg vil også sige, at jeg fornemmer tydelig rommen, og jeg fornemmer også rosiner. Ja. Og det synes jeg er tungt og sødt. Mm. Og sjovt nok, den er faktisk 5,5%. Okay, ja. Så det er nogenlunde den samme... Ja. Men jeg vil også vurdere den her som... Jeg vil mene, og efter min fornemmelse vil jeg mene, at den er rigtig god til silden. Men hvis jeg skulle drikke den til noget laks eller rejer eller sådan noget, så... Så bliver den lidt tung, synes så jeg. Så bliver den for tung, ja, det tror jeg også, ja. Så vil nu hellere have en snaps. Ja. Vi nu over sige det? Når man nu sidder og hygger, og vi har tændt lys i adventskransen og noget, så tænker jeg, det er en god hyggeøl. Ja, vi spiller spil med familien om eftermiddagen, og der tænker jeg, der gør den så rigtig godt. Ja. Jeg er ikke sikker på, at jeg synes, at den passer nødvendigvis så godt til frokostbordet. Nej. Den er godt krydret. Men jeg har et forslag, det er, at vi lader det krummand på en prøve, og så går vi ud og spiser en frokost. Jamen, det er en, og okay, så drikker vi den her øl til, og hvis ikke den er god nok, så drikker vi en anden. Jamen. Eller en mere. Og, ja, en mere, hvis den heller ikke er god nok. Ja. Det er på en lang aften, tror jeg. Det gør det. Hvis ikke du er enig. Men det her, det var Hyldals fra Brygge. Ja. Fra begge. Det var Bryg fra Hyldals i begge. Begge i Brygge. Det var det, jeg ville sige. Ja. Det var begge fra Brygge. Ja. Skål. Fantastisk øl. Ja. Fint. Høj skum. Ja. Høj skum. Og her til sidst vil jeg så slutte af med at sige, at... Hvorfor kan jeg slutte af? Lukke af? Hvem fanden siger, vi er færdige? Jamen er vi ikke det? Gud ved dig. Hvad vil du mere sige? Hvorfor har vi det her svedige... Det er fordi, det er en... Svedes på. Det er en adventsudgave, det her. Ja, okay. En adventsudgave. Ja, det må det være. Og vi skal opfordre folk, der ser med her på skærmen, til at gå ind på Facebook og svare på spørgsmålet, hvor mange gæster og hvilke gæster havde vi i den forløbende uge. Den forløbende 7 dage, hvilke og hvor mange gæster var der, og skriv dem op, send dem ind, svar på Facebook på kanal 6000, og du kan vinde en lækker, spændende ølgave. Det kan være en gaveæske fra et bryggeri, eller en ølgave fra en beershop. Det kan være en ølgave fra et lækkert supermarked med lækre øl. Du ved det ikke, før du har gaven i hånden. Gå ind og vind. Skål. Skål. Skål, Claus. Sikkert en utrolig flot gennemtænkt udførelse. Det var bare det, du ville sige i dag, dog. Moin! Vi er strøgen. Jeg synes, Claus, at den der trøje, den klæder dig altså utrolig godt. Altså, jeg synes faktisk, du bliver sådan en lille smule lækker, når du har den på. Ja, en meget, meget lille smule. Ja, en lille, meget, meget lille smule lækker. Ja. Der er for meget kummen i. Jeg får sådan lyst til at kramme dig. Er hun god? Jeg får lyst til at kramme dig, når du har den på, Claus. Det lyder uhyggeligt. Jeg skal ikke have med øl, skal jeg ikke. Er hun holdt op med at optage, eller hvad? Nej, hun filer mig lige. Det er det skønneste, jeg ved. Øl!
står en øl, øl, øl. Det var sjovt, hva'? Nej, det var ikke sjovt. Det var en dum bemærkning.